Velkommen til Hall of Fame Korsør, et samarbejde mellem Kulturhuset i Korsør og Slagelse Arkiverne. Det næste afsnit af Hall of Fame dedikerer vi til fotograferne. De flygtige øjeblikke, generationerne før os, er blevet fastholdt i et fotografi, eller rigtig mange. Så dem bag kameraet, fotograferne, har også betydet meget for Korsør og omegn. Jeg har valgt at fremhæve 4 fotografer i det her afsnit, der viser udviklingen i fotografiet og måden, det er blevet brugt på, og en del af arkivets samling, men der er langt flere fotografer bare i området her. Og der er fotoklubber, der er private, der tager billeder af det fantastiske område, vi har, og deler deres billeder både på sociale medier, men også bare har det hjemme i fotoalbummet. Det første danske fotografi blev taget i 1840, og alle har kunnet slå sig ned som fotograf lige siden. Vi ved, at Korsør havde mange selvstændige fotografer, og de tog portrætfotografier af lokale og folk på gennemrejse i overfartsbyen og byen i vækst. Christian P. Sørensen var den første af mange fotografer i Korsør. I 1891 åbner han sit fotografiske atelier på Rolighedsvej på Halskov. Han er født på Amager i 1862 og egentlig en afmønstret sømand og dykker, da han slår sig ned i Korsør. Og fotoapparatet er dyr på det tidspunkt. Det er glasplader. Der er en lidt længere lukketid, end vi er kendt til, og i 1890'erne, der var det faktisk billigere at lade sig portrættere i en fotografatelier. Så det var der mange, der gjorde. Opstilling, det er lidt ligesom et portrætmaleri. Man er i pænt tøj, man har været bade, man er alene, man er måske i anledning af en forlovelse eller et ægteskab, eller man er lige med en ven, der skal rejse. Og Christian P. Sørensen, han annoncerer med lynfotografering af børn, så man kan få fanget de små guldklumper, hele børneflokken. Og det kan vi jo egentlig godt genkende fra os selv i dag. Det her med at fotografere vores børn, og faktisk alt, hvad de laver, og har små fremskridt. Og det gjorde de også for 100 år siden og 150 år siden. Så det har vi jo til fælles. Og det er måske også det aspekt, at her i slutningen af 1800-tallet, der er der rigtig mange børn, der ikke overlevede barndommen, eller mange rejste væk og fik børn, eller emigrerede senere i livet. Og vi ved, at børneflokken, for fyrbyderen, som var ved fotografen her, der dør den ældste Karl Nielsen blot som 20-årig i 1918 ved minesprængningen af sværfisken. Og vi kan se, at de samme mennesker, de optræder på de her visitfotografier, som man tog rigtig mange af, og de samme mennesker er gået til den samme fotograf igen og igen. Ofte så ved vi faktisk ikke, hvem der er på forsiden, men vi kan da se, at det er den samme fotograf, de har været ved. Christian Sørensen solgte også serien Prospekter af Korsør Omegn, hvor han har retuseret sine fotografier, så man for eksempel kunne få alle detaljer af faven med, fordi teknologien kunne ikke så meget dengang i slutningen af 1800-tallet. Men det så godt ud, at han kunne sælge det. I 1921 blev Sørensen filmoperatør i biografen på Jens Parkinsons Gade og solgte fotoforretningen til Axel Grå. Axel Grå drev sit fotoatelier igennem 40 år i Korsør, og mange har været forbi hans kamera, og vi kan lige skimte i forretningen, hvad var det, han solgte. Det var portrætfotografer. Og de stiger altså i antal hen over 1900-tallet. Der er også et behov og en efterspørgsel på de her billige, vellignende portrætter, som ligner de store stjerner, som også blev fotograferet rigtig meget. Og Bjarne Jensen fra Fasanhaven, han fik taget sit ungdomsportræt hos Axel Grå, og familien Jensen på Tormborgvej fik taget et lille familieportræt. Sønnen blev døbt, vi mener det i 1960'erne. Og der er unge pigeportrætter og konfirmander, unge familier, forlovelser, og der er børneflokke. Og så er der rigtig mange uniformerede ansatte ved færgerne og statsbanerne i den samling. Axel Grå, han startede også med at tage bestillingsfotografier, så han har faktisk fotograferet Halsgårdsskolens nye lokaler, da de stod færdige i 1923. Så det er også lige blevet fanget. Han var formand og aktiv i Dansk Fotografisk Forening, og han var aktiv i Røde Kors, hvor han har en fortjenstmedalje fra, og han dør næsten 100 år gammel i Stubekøbing i 1996, hvor han er flyttet til, efter han lukkede forretningen. Andre portrætfotografer, som man måske kender eller har liggende derhjemme,
Det kunne være Bodil Magnusson, det kunne være Brøns Poulsen, Lange Foto, Lykke Andersen. Hvem har taget dit portræt? Og så er der de ivrige amatørfotografer, der har været ude med kameraet og fanget det her flygtige hverdagsliv. De store og små begivenheder, der egentlig også samtidig har dokumenteret lokalhistorien. Og i 1950'erne, der blev fotografiapparatet et forbrugsgode, som langt flere havde råd til, eller i hvert fald kunne få i konfirmationsgave. Teknikken blev bedre, kameraerne blev billigere, og fotograferingen blev derfor mere udbredt. Og de private fotoalbum blev fyldt med fotoer fra egne ferier, det man selv havde taget af de her private øjeblikke. Og negative film, de skal fremkaldes. Og filmruller, de blev fremkaldt hos en fotohandler. Det kunne være nede ved Langkors hjørne nede på Nygade. Senere, der overtog Brøns Poulsen forretningen. Så, hvem fremkaldte dine filmruller? Han var også lidt af en pressefotograf, Langkors. Og nogle af hans fotografier, blandt andet af Stavning, der besøger Boslunde Mindepark i 1938, blev bragt i lokalpressen. Derudover så har vi også, at han var amatørfotograf i 40'erne, og den 9. april 1940, der var han på pletten. Og vi kan faktisk se på de negative ruller, vi har, at han er sprunget ud af sengen, cyklet og fotograferet tyskerne besætte Korsør. Og derfor har vi arkivet også mange fine billeder fra både livet under besættelsen i Korsør og tiden efter, at man fx har fejret den 4. maj 1946. Og mange Langkors foto må være kopieret og solgt i samlesæt, fordi det kunne man nemlig med negativ film. Så han har lavet små samlesæt, for eksempel til minde om besættelsen, eller amerikanerne kommer til, eller englænderne kommer til, med de store tanks. Og så har han solgt de her små samlesæt, så man kan finde flere fotografier i gamle fotoalbum med Langkors stempel bagpå. En stor del af arkivets samling, både film og billeder, det er K.B. Rasmussen, der står bag. K.B., som mange kender ham, og måske også lige kender med et kamera eller en filmoptager i hånden. Han er et mangeårigt medlem af lokalarkivets udvalg, og en stor bidragsyder til den lokalhistoriske samling, vi har for Korsør og omegn. Han er født i 1922 i Nyborg og tilflytter til Korsør, og han gik bort i 2010. Og han har jo fotograferet igennem årtier, siden han fik sit første kamera. Og han var altid klar med et kamera eller en filmoptager, når korsorianerne mødtes. Så han har fanget begivenheder og udviklinger, både de lokale og de nationale. Han var der til Vanddag i 1996, hvor man har danset folkedans nede ved fæstningen. Han fotograferede fiskernes blokade af de danske havne her i Korsørhavn, som deres protest mod Anker Jørgensen-regeringen og fiskekvoterne i 1978, og hans foto viser også bare hverdagslivet, begivenheder og steder, f.eks. fyr- og varevæsenets farverige bøjer nede på Batterivej, som jo slet ikke ser sådan ud længere. Så hvorfor er det, vi fotograferer? Jamen, det er for at fastholde og gemme det. Og lokalarkivets ældste fotografi er et dergotopi fra 1855, og det nyeste er et digital fotografi fra 2021, og så har vi cirka alt derimellem. Husk også de andre afsnit i Hall of Fame. Har du set den om Emma Gad? Om Kaja Rode? Den finske konsul Svend Mogensen? Karl Nielsen? Helga Pedersen? Fotograferne? Pastor Winther?